Vores projekt tager udgangspunkt i skulpturen af en knedisk Afrodite, lavet af en græsk billedhugger Praxiteles. Skulpturen har haft en religiøs funktion, da den forestiller Afrodite, der var en gud. Skulpturen er lavet i marmor og er utrolig velbevaret. Dette er ikke tilfældet med Skopas Monade, der bærer tydeligt præg af mange års slitage. Især ansigtet har mistet selv de groveste træk. I Afrodites ellers et udtryksløse ansigt kan man fornemme en form for nedtrykthed, der samtidig udstråler noget fornemt. Måden hun står på er feminin med hoften skudt ud. Hendes vægt lænes på højre fod, så vi har dermed at gøre med kiastisk kontraposta. Det skaber en bevægelse i kroppen. Hendes krop er en slank, realistisk kvindekrop med former og fylde. I venstre hånd holder hun et klæde fint og let, som der falder ud over en vase. Hendes lidt fornemme udtryk bliver underbygget af, at hun har opsat hår, en armring på venstre overarm og sandaler på fødderne. Og trods af hendes nøgenhed udtrykker hun ikke med nutidens øjne noget seksuelt. Hun står på en nobel og lidt majestætisk måde og dækker også for sit mest hellige område. Skopas Monade er mere seksuel end Afrodite og udstråler mere energi og liv. Den måde hun kaster sit hoved tilbage, viser en lykkelig henkastelse, hvilket nok har noget at gøre med, at hun var en af Dionysos Menader. Perspektivering til moderne skønhedsidealer. I modsætning til det senklassiske samfund er idealet i dag at være tynd, hvorimod fyldige former og små tissemænd var idealet i det senklassiske samfund. Hvis man havde en smuk og velplejet krop, blev man også opfattet som værende god, klog og dygtig. I dagens samfund er en flot krop ikke lig med menneskelige egenskaber. Men en flot krop i det senklassiske samfund var ikke nødvendigvis veltrænet som i dag. Det kan man tydeligt se på den knitiske Afrodites fyldige, runde former, fedvenlige proportioner og naturligt formede bryster, hvilket jo passer meget godt til guden for kærlighed, skønhed og frugtbarhed. Bryster og røve er ikke samme seksuelle status, som de har den dag i dag. Så alt i alt var det kvindelige skønhedsideal noget mere naturligt, end det er i dag, og handlede om at føre en god slægt videre.